Ja, det var Jesper. Hvad så? Ja, nice. Hej. Ej, jeg tror lige, vi skal have et fælles foto, hva'? Ja, det tror jeg. Okay, så tror jeg. Okay. Er vi så klar til en god tiltur? Det er fuck ja. Det tror jeg nok. Tror nok lige med det. Det bliver vildt. Det bliver vildt. Det gør det. Det er her, der sker. Det er her, det sker. Det er faktisk Og det er her. bare. Jeg synes også lige, skal se. Nå. Skål! Som man siger. Ja. Der er bolle her. Skål. Ej, der skal sgu skabes nogle maler. Nå, okay. Okay, ja, vel. Så. Skål. Ja, hold Skal du også bare lige bruge din anden lottefinger, ikke også? Nu skal jeg Skal du også finde noget til? Ja, du er sjov. Ja. Så. Okay. Kan du ikke sætte den på natmode eller sådan noget? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg købte den i phone her. Det ved jeg sgu da ikke. Hvad er der ikke så? Jeg sværger der en knap. Det ved jeg ikke. Fortæl noget, eller? Jeg hygger mig. Vil du fortælle, hvor vi er? Vi er ude ved halv sø. Ude ved halv sø. Okay. Hygger du der? Ja, Hygger gør du jeg sådan helt seriøst? ja, det er seriøst, det gør. Okay. Ja. Det ser bare ikke sådan ud. Altså, jeg synes, det er sådan noget. Det synes jeg bare ikke. Jeg er så glad. Jeg lounger. Vil jeg høre en gyserhistorie? Ja. Det kan man jo blive nødt til. Det var en mørk og stormfuld aften. Hold kæft, var det klichéagtigt det der. 2 mus var ude at gå en tur i skoven. Den ene synes lige pludselig, den hørte en lyd. Men den anden fortsatte bare og sagde, det var ingenting. Det var bare lyden af skoven og træerne. Men pludselig, ud af mørket, sprang der en kat! Det er jo ikke en gyser, Jesper. Det var nok den dårligste historie, det der. Kan I noget bedre? Ja. Så Ja, kom det med kan jeg det. faktisk. Okay så. Okay. Den døde dame, hun var en kvinde, som der boede heroppe på godset her for mange år siden. Hun var ulykkelig forelsket i en mand, og en dag så modtog hun så et brev, som der sagde, at hun skulle mødes med en hemmelig beundrer ude i skoven, når klokken der var 12. Hun stod og ventede ude i skoven, men der kom ikke nogen. Gør det. Vil I også noget? Ja. Der nærmede der sig en mørk skikkelse, langsomt snigende om bag den ulykkelige dame. Og så kvælte han hende. Han kvælte simpelthen livet ud af hende. Og han slæbte så hendes livløse krop for at begrave hende ude i skoven. Og hun er faktisk begravet lige her, hvor vi sidder på den her bålplads. Seriøst? Ja. Så er det sgu blevet offentligt på vores første elite. Og det er det bare. Hvad er Ja. tilbagemeldingen Ja. på den første dag? Hygge. Ja. Simpelthen, jeg har bare nydt det. Det har jeg. Det var koldt. Bedre Ej, det. ej! Jasper. Overleverens dagbog. Hvorfor? Dag 83. Jeg forstår bare ikke, hvorfor skal jeg tilbage? Kæresteparret er endnu ikke bekendt med min tilstedeværelse. Men deres elskov skyer, damper op i atmosfæren og kvæler mig langsomt. Her ser vi det pudsede nussede kærestepar i deres naturlige omgivelser. En sælsom paringsdans er i gang, og intet kan forstyrre dette idyl. Hvad fanden var det? Hørte I det ikke? Nej. I hørte ikke, hvor det kom fra, lidt? Nej. Nej, altså, Hvad, kan du se noget? kunne det ikke have været dyr måske? Findes vel? Jeg er fandme for nøjeren på, at jeg har været herude. Det er dig, der er natureksperten. Jeg har faktisk arbejdet rigtig hårdt på, at du bare kan være her. Jesper, han er virkelig også bare skulle tage sådan. Men jeg synes, det er sådan for Jesper, skal gå i gang med at diskutere på den måde. Nå, altså det synes jeg faktisk også, jeg havde faktisk virkelig. Altså, Ja, det eneste, der synes, det er pissekoldt. Ja. Så skulle der tage en
sikkert jagt på. Satan, jeg gider ikke, du har lortetur. Koster mig mygge ud over det hele. Altså, jeg fratager mig alt ansvar. Jeg er bare med. Det var sgu da din idé. Det var sgu da din idé. Du ringede til mig. Hey, pak din taske, vi skulle tage i weekenden. Ja, det var sgu da fordi, du ringte til mig fra fucking Daisy. Hvor fanden havde jeg ringet til dig? I lørdags. Klokken 23.03. Okay, hvis jeg ringer, så er jeg sgu en skide fuld. Du lød sgu da fint ædru til mig. Ja, tak skal du have, men altså, hvis jeg ringer til dig lørdag aften klokken lort om natten fra Daisy, så er det sgu nok ikke, fordi jeg er det mest ædru menneske i verden. Jeg får nok ikke de bedste idéer. Det har jeg nok regnet ud nu, ikke? Nu sidder jeg her jo. Helvede. Det skulle da også pisse smart også, hva'? Skal vi tage og gå i seng, drenge? Jo, det kan vi godt. Vil du gerne i seng? Ja, jeg er lidt træt. Så tillad os. Jeg er nødt til at pakke dig, Jesper.